Og halv 9. Nu bliver jeg altså lidt bange. Så er det jeg smart nu, hvor man kan få tråden igennem det hul henne. Ved at være super fix. Jeg har lavet hullet stort jo. Jeg skal lige bruge noget lyshælde. Du skygger. Hvad laver du? Jeg tror at colaen. En bombe? Nej. Nej, et springvand. Yeah! Det får jeg fix. Ja, Det var noget rigtig heldigt. Lad være med at skrubbe noget for lyset. det gør den jo selv, når jeg holder den. Undskyldninger. Please. Du er dårlig. Hvor er jeg syg. Drengene. Hvad laver du? Jeg er lidt bange. Nej, ikke lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor du tror, at det kan komme ud af det lille hul. Der er 2 små huller. Ja, og det betyder, at den også godt kan sige poop. Nej, den skal jeg så stå. Ja, det skal Hvor lang var snoren? Den skulle så have været pænt lang, ikke? der går faktisk ikke ret lang tid. Ej, hvor er den irriterende. Hvor er den nederen? Okay, jeg er bare klar på den der låg, der det springer lidt. Det gør det ikke. Så var det sprunget. Hvor er den nederen? Ej, hvor gør den mig sur. Zoomer du? Ja. Godt. Okay, men jeg synes, det der beviser, den er ret hissig. Ja. Det skulle egentlig have været lidt vildere end det der. Meget. Meget vildere end det der, men det er min egen skyld. Jeg kun lave 2 huller. Men den sprøjter stadig, og det er stadig rimelig aggressivt. Hej hej. Hej hej.